Bunderøve. Hvad skal vi med dem? Laver de andet end at spekulere i EU-tilskud, slagte dyr og sprede gylde? Eksport og arbejdspladser. Mad på bordet. Okay, og hvad så? De kan få ting til at gro og virksomheder til at vokse. Men skal vi overhovedet producere fødevarer i Danmark? Bliver vejen frem både økologi og højteknologi? Er jorden noget, vi låner af næste generation? Og kan en bunderøv også drømme om fremtiden? Det korte svar er ja.